Så er vi kommet til vores første hytte, og det er vores hjemmefangede torsk. Og vi er kommet indenfor og skal til at spise. Og vi glæder os, fordi vi har været lidt meget ude i det vilde fjeld. Vi skal have flødetoffer. Og skal vi have derinde rammer noget for? Herude sidder Oscar. Og der hvad? Rammelade. Ja, det har jeg købt. Så der hvad? Kæft, det ser godt ud. Det var ned at lure på. Skal jeg filme? Nej. Der er jo ikke kun én fisk, altså der er mange fisk, så det er bare at... Så kommer jeg med fisk i hvert fald. Ja. Så er vi kommet op til vores sommerhus i Mo i Arne. Og vi er Arne fra deres sandkær. Det kan det være. Meget vildt, ja. Det er det faktisk. Men han sagde jo også, det var, at det var urskov. Ja. Det var faktisk også det. Hey, kom så. Sidste. Kom nu. Kom så, Oscar. Sidste. Ja. Yeah. Yeah. Stærkt. Hvor meget løb du? 6,25. Okay, så var du da også langt. Du løb det længere ud, som jeg sagde. Ja. Det kan man sige, en... Yeah.